Mathias Wolf. Jeg er ejendomsmægler hos AF Bolig i Køge, en uafhængig familievirksomhed. Vores store udfordring efter, at vi havde brudt med kædekonceptet, det var, at de her færdige produkter har vi jo ikke tilgængeligt længere fra et eller andet hovedkontor. Så sådan noget som en salgsplan, noget man kunne lægge til kunderne, når vi har været på vurdering, det manglede vi. Og Busy Sunday præsenterede et værktøj, som bare fungerer super godt for os. Jeg fik en anbefaling fra en anden ejendomsmægler i Faxe, Mads Werner fra Werner Boliger, som sagde, rent udsagt, det her produkt, det virker bare. Ring til Anders og sig, I skal med på vognen. Samarbejdet er fuldstændig fabelagtigt. Der bliver fulgt op på de spørgsmål, vi har. Det bliver fulgt til dørs. Og hver gang, at Busy Sunday udvikler, eller har mulighed for at udvikle, så bliver vi taget med ind over og får mulighed for selv at sætte vores eget touch på de ting, vi gerne vil have. Det har givet os en markant tidsbesparelse i forberedelsen, inden vi skal ud på vurderingerne. Og det har givet os et værktøj, som vi kan bruge over for sælgerne. Bare at det kan være så detaljeret med, hvor køberne geografisk kommer fra. Så vi kan vise dem, hvor giver det mening, vi annoncerer boligen henne. Det tager kunderne rigtig, rigtig godt imod. Jeg vil anbefale det til alle uafhængige mailere, fordi det er et værktøj, som gør det nemmere i hverdagen. Det er noget, som man ikke selv kan udvikle. Og vigtigst af alt, det fungerer bare. Busy Sunday er vores pålidelige samarbejdspartner, som har medvirket til, at vores kommirate er blevet forøget.